Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas. Min kanal. Velkommen til. Det er bare dejligt at se jer igen. Nu har vi haft en hel weekend, hvor vi ikke kan sås. Så det er jo skønt. Jeg kan lige så godt sige, som det er. It's Monday morning, it's cold outside. I'm sitting here all alone. Pack my bags and leave this town. Cause if I stay, I stay down. Skal vi lige se på. Det er mandag. Der er jo som sagt pensionister og skolebørn først, ikke? Men jeg tog lige onkronologisk rækkefølge. Eller det bliver sådan kronologisk. Kronologisk er jo fordi, at det er bogstaveligt. Altså den rækkefølge, det er ikke nødvendigvis skal være i, men bogstavsmæssigt, ikke? Er det ikke kronologisk? Numerologisk, så er det... hvad hedder bogstav så? Spørgsmålstegn til jer, for det ved jeg faktisk ikke. Er der tre forskellige rækkefølge? Numerologisk, kronologisk og bogstavologisk. Og kronologisk er så bare, uanset hvad ting hedder, så er det den rigtige rækkefølge, som de er specificeret i. Spørgsmålstegn. Der var lige en sko her, der ikke var parat til start. Det var en fejl fra min side af. Har du lige med tids? Yes, det er godt, hva'? Det, jeg lige lavet ansigt over, det er min datter. Hun siger, jeg skal lige hurtigt. Men hun er ikke hurtig. Hun er aldrig hurtig. Altså, Lyn McQueen, han er hurtig. Han er sej. Ham kan vi lige. Og Kissepi, hun skal lige have en kæl, fordi hun har været en god buff. Hun har nemlig selv gået ind i buret, inden jeg overhovedet har sagt noget. God Kissepi. Ja, lige hvad siger hun døde, de buffer nu. Hun skal snart klippes. Ha' en lille stusning. Og lille Kissepi. Så lige bare der og Kissepi den. Døde, de buffer nu. Er det et blot mærke, far? På mit ben? Det ved jeg ikke. Så må du lade mig gå ind i mine knytnæve. Hvad er det, der er på dit ansigt? Det smerte! Der skal noget strøm til, for at den kan gøre noget som helst overhovedet. Mit barn sidder ude på det lotte, og jeg skal til Hobro og aflevere barnelarnet. Barnelarnet, så kan vi ses. Vi er i Busselusse. For første gang er mit barn mega, mega hurtigt, og så får det ikke på kamera, fordi kameraet vil ikke starte. Og fucking lorte kamera, GoPro. Vi ses, dumme. Elsker dig. Ja, du gør. Sådan er, så ved vi lige, at der er liv i den. Ja, så kan man lige stå og høre noget musik, mens hun er åndelig. Jeg har åbnet mig bagefter i dag, fordi jeg kunne ikke få den store fod ned. Så jeg har kørt lidt langsomt, end jeg skal. Den er 20 minutter over. Der kommer en patter. Patter. Så må vi hellere vinke til barnet i dag, fordi det står den åbenbart og venter på, jeg gør. Det vidste jeg ikke. Der er mange ting, man ikke ved, når man ikke snakker om tingene, eller ikke kommunikerer om dem. Jeg kunne ikke få gang og gang en kamera i dag. Så den lyste bare rød, som om den var gået i sort, og jeg vidste ikke, hvad den skulle lave eller noget som helst. Jeg måtte jo trække batteriet ud. Så den skulle lige ud i casen. Batteriet ud. Ind igen. Ind i casen. Og imens havde jeg så siddet og brugt tid på at trykke på den for at få den i gang. Normalt så plejer jeg at starte den faktisk lige her ved det her 10 kryds her. Når vi kommer deroppe fra. Så plejer jeg at starte den. Træk den op i lommen, og så starte den lige her. Så plejer jeg cirka at have en 10-19 sekunder, som jeg bare skal smide væk. Men så ved jeg, så har jeg tid nok til at trække den op i lommen og til at finde ud af det. Så jeg kan næsten lige nå at få småtingene med, eller tingene med. Jeg kan lige nå det, hvis det er at sådan noget som det der, det gik galt. Hvis jeg sad deroppe, så skulle jeg bruge tid på deroppe i stedet for. Og så er min datter først færdig og smutte og alt muligt. Hey altså. GoPro, you irritate me a lot of times with your GoPro 8. Sorry. It's not GoPro 12. Bare ligesom hvis der var nogen andre, der skulle komme til at kigge ind og høre, jeg sagde det. It's an old camera, mother babe. Jeg er på vej hjem til bussen. Og det skal nok gå lidt stærkt, for den er 23 nu. Jeg skal have min firmatelefon op i lommen, så jeg kan trykke klar, når jeg skal trykke klar. Det er den nederste. Hvorfor er det altid den nederste? Nederen. Lige om lidt, så begynder min gear at brokse, fordi at vi kører i fjerde gear. Anden gear. Vi kører kun i anden gear, vi kører i fjerde gear. Jo, vi kører i fjerde. Mennesker. Nej, det er mig selv. Jeg er også et menneske, Brian. Det er også rigtigt. Det siger de i hvert fald, jeg har engang. Jeg kan godt være lidt i tvivl engang, men jeg tror faktisk lidt, jeg er rumvæsen. Fra den ydre planet af galaksen Morius. Ferbius. Det lyder alligevel som alt for danske ord til jordbund ord til, det kan bruges som... Du ser mig godt, ikke også? For helvede, mand. Der var jeg sgu da godt bange for, at jeg skulle til at sejle ind i dig, din lille... Det er der ikke lige tid til, mand. Klokken er 24, mand. Jeg har ikke tid til. Au. Sådan. Vi ses hjemme bussen. Så må vi lige tage en snak om weekenden, der er forløven. Da da di da da. Godmorgen. Eller, ah, der er snak. Så velkommen til bussen.
Vi er ude, vi er i gang, vi er startet op. Vi har trykket turen igennem, det glemte jeg at gøre dengang, det var tid til det, over i privatbilen. Og hvorfor gjorde jeg det? Hvorfor glemte jeg det? Jamen, jeg tror ikke, jeg glemte det vilje. Jeg tror bare, jeg havde meget fokus på, at jeg lå temmelig tæt på en bil, indtil jeg besluttede mig for. Jeg trækker lige lidt tilbage, så hvis han nu skulle møde en Bambi eller en ræv, så var der måske lidt mere reaktionstid for mig selv, for mit eget vedkommende. Så det der, jeg trækker lige lidt i baggrunden. Stadigvæk ikke nok, når vi kører med 80, så er det noget med, så skulle der mere end 80 meter imellem jer, eller sådan et eller andet, tror jeg nok, de snakker om. Fordi det er også fra hans reaktionstid til din reaktionstid til afstanden af, hvor meget han bremser med. Det er lige godt. Jeg har fået en afmelding på en dreng, der bor midt på ruten. Han er gået hen og blevet lidt syg. Ikke meget syg, men lidt syg. Og ellers så tror jeg sådan set, det ser rimelig fornuftigt ud. Det hele ser rimelig, som det plejer-agtigt ud. Ikke? Altså, jeg siger bare, hvis jeg ikke så smadret ud på streamen i går, så er jeg rimelig træt i dag. Hvorfor? Jo. Min fredag var en stille og rolig. Nu har jeg prøvet det. Jeg har prøvet at bevare tanken. Det kan jeg ikke. Jeg prøvede bare at holde fast i den. Så fik jeg øje på et bus. Så fik jeg øje på blink. Så kan jeg sad og tænkte, ja, jeg sidder ikke i min egen vogn. Jeg sidder ikke i min eget køretøj. Lort i lommen. Fordi min eget køretøj, det plejer at blinde ned, når jeg møder en bus. Fordi jeg ved, at min egen bil, den blinder, når du sidder i en vis højde. For normal bil og bilister, så virker det ikke så blindende igen. Men når du sidder i en vis højde, så gør det. Og nu arbejder jeg som buschauffør, så jeg vil gerne skåle min egen buskollegaer, uden at de ved, at det er det, jeg gør. Så jeg slukker for almindelig kørelys på mit køretøj, indtil jeg har passeret dem, så tænder jeg for det igen. Og det er sådan en god afstand, når jeg får øje på, okay, det er en bus og ikke en lastbil, så gør jeg det. Jeg prøvede at bevare den tanke der, det synes jeg ikke rigtig, det fungerede for mig. Fredag virkede som en rimelig afslappet, fornuftig, stille og rolig fredag. Hvor jeg sad og irriterede mig over det snevejr og den stormvejr, de alle sammen havde lovet. Så det var træls. Der skete ikke noget, andet jeg sad på Mediva, og vi fik noget at spise, og det hele var... Nej, vi fik da ingenting at spise. Hvad fik jeg at spise? Vent nu lille. Var det ikke torsdag? Jeg tror, det var torsdag, jeg valgte at tage ud og handle ind, fordi jeg gerne vil forberede mig på det snev. Nej, var det fredag? Jeg kan ikke huske, om det var fredag eller torsdag. Det er glædet lidt sammen for mig. Men jeg er ude at handle ind, fordi jeg fik at vide, at der var snestorm på vej, og det ramte Sønderjylland, og det var oh my god og alt muligt. Og det var nej, man, der røg chancen for at komme til Tyskland. Og det ved vi godt. Brian har snakket meget om vejret i fredag, så det beklager jeg så meget. Men det var jo altså noget, der fyldte rimelig meget i forhold til mig, min personlighed, mine fire bogstaver. Og så det, at jeg gerne vil til Tyskland og fylde mit lager op, så jeg havde til en god 10 ud i fremtiden. Skal jeg lige se, hvad der sker her? Vi skal bremse her til. Jeg lå lige lidt af den anden vejbane, fordi jeg havde nogle ræsende bilister bag mig. Sådan. Det var 44, så jeg bagefter lidt igen. Forventede det helt store omkring det snevejr, som de alle sammen snakkede om. Og så tænkte jeg til mig selv, det bedste du kan gøre, Brian, det er bare at tage en chill på. Lige tage ud og handle ind. Fordi hvis det bliver ligesom december, og jeg siger, at det er det eneste, jeg sammenligner med, når jeg sammenligner med noget, så er det december. 1. december. Jamen, jeg kan godt sige, at vi er jo snedt inden. Der har ikke været snedt inden før. Firmaet sagde, I bliver hjemme. Jeg tror, det var en dag, og så mener jeg, at vi jo prøvede... Nej, så bliver det... Så bliver det fredag. Det sned om onsdagen, så bliver det torsdag, der hvor vi sned ind. Så bliver det fredag. Oh my god, kan jeg komme igennem her? Oh my god, hvor er jeg sej. Oh my god. I vil gerne have set med, men det får I lov til. Hold da, man, sådan er jeg bare. Mega trans. Pointen er bare, at jeg fik handlet ind. Der var mad i skabet, i tilfælde, at vi skulle snede ind. Vi sneder så ikke inden, fordi fredag aften, der kan jeg se ploven, den kører. Det gør den igen lidt senere på aftenen. Står op lørdag morgen for at vaske tøj og går ærm over det snevejr der, fordi jeg kan se, der er faldet en smule sne. Der er lidt mere sne udenfor, men de snakker om snestorm. Og så tænker jeg på fyning. Så tænker jeg, særligt. Klokken 15 bevæger jeg mig ud af døren for at køre til Tyskland. Og det er sådan noget, jeg gerne helst vil gøre om aftenen, eller om natten, eller om morgenen, eller et eller andet tidspunkt, der ikke passer andre mennesker. Sådan så jeg kan ligesom trisse rundt dernede stille og alene. Jeg ender så med at komme derned på et tidspunkt, hvor der faktisk ikke rigtig er nogen mennesker. Finder en ny måde at komme ned på hver gang. Ny måde hver gang. Og bare lige for at nævne det også. Da jeg kom til Sønderjylland, der havde ikke været spor af en snestorm dernede. Hvis vi ved, hvordan det ser ud op i det nordjyske, så Sønderjylland, at hvis de kalder det snestorm, så ved de ikke, hvad en snestorm er. Altså lige her udenfor, ikke også, der de har fysene tydeligvis.
Du kunne se græsset på lavt stående græsarealer. Der kunne du se græsset. Så de har ikke haft snestorm dernede. Hold op med mig. Og ved du hvad? Det synes jeg faktisk var lidt skægt. Jeg kom til at rose en af de der kasseekspedienter, der sad dernede. Det hun alligevel ikke prøvet før, virkede det som om. Hun sagde i hvert fald utrolig mange tak. Ej, det var sødt af dig. Det er meget sjældent, jeg får den slags. Og jeg synes bare, hun var mega dejlig, venlig, imødekommende, fleksibel. Jeg kunne lade nogle af tingene blive i vognen, dem jeg havde rigtig mange af. Så sagde hun bare, hvis du lige kan fortælle mig antallet, og så giv mig et enkelt scanningsnummer, så kan jeg gange det op herovre. Super duper, du har lige gjort hele din egen arbejde og min opgave nemmere, end at skal få alt lortet ned i vognen igen på en fornuftig måde. Så det ikke fylder det hele, fordi det går rimelig travlt, når de skal tømme det bånd, der står en bagved. Så jeg sagde tusind tak for din service. Det var, du gør det rigtig godt. Jeg sagde, nej, tusind tak. Og så jeg, der var nogen, der så det bagved. Om hun så fik mere ros den dag, det ved jeg ikke, men det betød meget. Så jeg gik ind to gange, fordi jeg skulle have sodavand til mig, og så skulle jeg have sodavand til min datter. Og da jeg så var inde for at have sodavand til min datter, så tog den samme kasse igen, fordi jeg synes, hun gav god service. Jeg kunne godt lide det. Og så snakkede vi lige hurtigt lidt om det ros der, og så sagde jeg altså, tak for god service, er jo et lille ord. Så det er jo ikke fordi, at det gør mig ondt at sige det til hende, når hun har leveret en god service til mig. På nogen måde. Nå, jeg får skolebørn ind allerede, kan jeg se. Det sidste, jeg husker, jeg snakker om, det er formodentlig, at jeg var i Tyskland. Jeg var nede og handlede ind. Jeg kørte to gange. Rose til en pige, der sad bag kassen. Og det næste, der så er, det er, at Brian kører hjem igen. Klokken, den bliver alligevel 23 noget, inden jeg lander hjem på adressen. Så tømmer jeg køretøjet, og så kører jeg lige over og fylder den igen. Fordi jeg har lavet en aftale nede i Aarhus. Med en, der kommer helt over fra Sjælland. Var nede i Aarhus på noget, der hedder Vestergade 58. Og Vestergade 58, det er et sted, hvor man hører lidt anderledes musik, end man gør i så mange andre steder af byen. Såsom diskotek og pop og værtshus og alt sådan noget. Det er noget, jeg kan ikke huske, hvad det er, men det musik, jeg godt kan lide, er den samme genre. Den hedder progressiv techno. Hun hører, det går en squeeze hurtigere. Jeg mener, det er mere end 145 beats i sekundet. Så hendes, det går altså alvorligt hurtigt. Eller ikke sekundet, i minuttet for delen, Brian. Ja, minuttet, ja. 145 beats slag. Taktslag i minuttet, må det vel være. Så det er dobbelt taktslag. Der er mere end to slag på et sekund, eller hvad? Det skal jeg slet ikke blande mig i, for det ved jeg ingenting om. Det ved jeg for lidt om. Jeg kan bare sige én ting, at jeg var i Aarhus, og jeg var der fra klokken 2 om natten til klokken 5. Så lukkede de stedet, og så kørte jeg hjem. Hvor først hjem, da klokken var halv... jeg kom nok i seng klokken 6:30. Så stod jeg op igen klokken 10. Hold op, jeg var træt. Jeg var smadret. Og jeg kunne sikkert godt have sovet noget mere, hvis jeg bare koncentrerede mig. Men af en eller anden årsag, så var der så meget uro i min krop, jeg kunne slet ikke sove. Jeg vågnede 3, 4, 5, 6 gange eller sådan noget andet på den tid, hvor jeg lå i sengen. I de der fra 6:30 til 10. Så stod jeg op søndag, så rødede jeg op efter min Tysklandstur. Fik de sidste ting sat på plads, ud i skabe og alt sådan noget. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg så lave nu? Nå, jeg satte mig så ind på sofaen for at se noget sammen med min datter, og så sad vi og så det, og sad og snakkede lidt frem og tilbage om det. Og så gik hun ind på sit værelse, fordi hun vil gerne være lidt alene. Hun har været alene hele dagen i går, og hun har spillet høj musik, og hun har hygget sig og alt sådan noget. Det vil sige så, det var søndag, og vi snakker om lørdag, fordi der var jeg i Tyskland. Tænkte jeg, jeg savner faktisk lidt at streame. Jeg savner at streame. Det gør jeg. Jeg gik over og rettede mine mikrofoner til, satte mit lys op og satte det rigtigt til og sådan noget. Fordi jeg har sat det op, men jeg synes ikke, det stod rigtigt. Og jeg synes, jeg var klar til stream, men ja, der var et eller andet med mikrofonen og sådan et eller andet. Jeg havde snakket med Svante, og Svante han synes, jeg virkede som om, at jeg var langt væk fra mikrofonen eller sådan et eller andet. Og da jeg så endelig starter streamen op, så er det ligesom om, at I synes, jeg er meget tæt på mikrofonen, eller man nærmest sidder og råber og skriger og sådan noget. Så det var sådan lidt, det var lidt noget mærkværdigt noget. Jeg tænker, at der hvor den er nu, der lader den blive. Det kan godt være, at den er lidt høj i det, men så må I jo skrue ned for jeres højtaler. I hvert fald bare lade være med at putte det på et stort anlæg eller altså et eller andet. Hvad ved jeg? Jeg ved ingenting. Jeg har bare. Woohoo! Det var sådan det, jeg brugte min søndag på. Penti ringte godt nok og spurgte, om jeg har lyst til at deltage i noget op i år. Det vil sige, at Penti, a.k.a. Jule, a.k.a. julemanden fra Skive, ringte og spurgte, om jeg har lyst til at være kameramand. Men da jeg ikke har fået flere timer søvn, så tænkte jeg, en stream kan jeg gå fra, når jeg har lyst og ikke føler mig aktiv på den længere. Og
det var efter jeg havde sagt nej til Penti eller til Jule, fordi jeg havde ikke energien i kroppen, og det var ikke fordi at mine ben, de var ødelagt efter i går. Jeg stod og trippede i 3 timer eller sådan noget. Der stod jeg bare og teknorerede derudad for fuld skrue. Hvilket jeg synes var mega fedt, mega hyggeligt. Det var nice at få det prøvet igen. Det er 16 år siden jeg sidst har været der. Så det var altså aldeles ikke noget jeg var ked af at prøve igen. Som jeg aldeles ikke ked af. Det var måske ikke lige min musiks smag, men genren. Der er mange flere lyde i, end noget af det, jeg lytter til. Men altså, jeg synes, det var mega fedt. Der var en, der var over fra Sjælland af, som kom over for at sige hej til mig, og var ikke udelukkende for at sige hej til mig. Den var der over for at støtte sin kammerat, sin ven, og så foreslog den så samtidig, at vi kunne da lige mødes. Vi har skrevet sammen i hvad? Jeg tror, vi har skrevet sammen i 2-3 år. Over tekst, over messenger, og aldrig nogensinde set hinanden. Så tænkte jeg, ved du hvad, når personen alligevel er sådan så tæt på, jeg har hørt over på Sjælland, og der har jeg stadigvæk ikke kunnet også ind til København for at finde den, for at finde ud af, hvor den var henne, og hvad den laver os med. Så tænkte jeg, ved du hvad, jeg tager lige chancen i dag. Det gør jeg altså. Og nu tager jeg en chance mere spændende på at se, om jeg kommer til at sætte fast her, hvor der er skovlet sne herinde. Og som Überfyrsten sagde til mig tidligere i dag, det er noget tungt at køre i det her. Sådan der. Jeg plejer godt nok at holde lidt længere. Lige præcis det her. Lige præcis det der skulle ikke ske. Lige ind, lige ud. Lad os prøve det. Sådan der. Så sidder jeg sådan set bare og venter på, at jeg skal hente min pensionist. Ham skal jeg hente. 8:40. Og lige nu, der skal du tie stille. Lige nu, der er klokken 8:01. Der er noget tid til. Men vi mødtes nede i Aarhus, når man ligesom får muligheden for det, og jeg havde været ude at køre. Jeg var egentlig ikke træt, da jeg kom hjem fra Tyskland af, hvilket er lidt underligt. Så jeg kører til Tyskland, som er endnu med at køre 300 km den ene vej, og 300 km den anden vej, cirka. Jeg tror, det er 300, 308. Var det 280, eller også er det 320, jeg kan ikke huske det. Men sådan cirka det omkring. Frem og tilbage. Så tager jeg lige en tur til Aarhus, der er så også lige et par 100 km. Eller ikke par. Jo, frem og tilbage er der. Så jeg fik da kørt nogle kilometer her i weekenden. Fik teknoreret et par timer. Handlede ind for stor for alvor. Så det var noget af en crazy weekend, synes jeg personligt selv. Jeg kan godt mærke, at jeg er smadret af. Jeg kan godt mærke, at jeg er medtaget. Det kan sikkert også høres på min stemme. Men jeg hyggede mig faktisk. Og jeg var lidt ked af, at jeg ikke kunne være med Julie op i Aarhus. For det kunne faktisk have været sjovt. Men okay, jeg forstår det godt, hans kamera, men han fik det lige dårligt. Så han blev lige sat af igen. Han havde godt nok samlet ham op. Jeg vil sætte mig til at glo lidt mobiltelefon og se, om der er noget, jeg har forsømt inde på YouTube eller inde på Facebook. Vi ses senere, når jeg skal have afleveret min pensionist. Og højst sandsynligt, så skal jeg over tank. Eller også, så skal jeg... Ja, jeg skal over tank. Det må jeg nok ikke lade for gjort. Så er der styr på det. Det, vi har lige foran os, det er en strissevogn. Hvorfor det, Brian? Hvordan kan du se det? Jamen, det kan jeg se, fordi den har sådan to fine små dæmser nede foran. Og det er en af de gamle modeller, så den grillen er fyldt. Ved samme om bagved, han gad at vågne lidt op, så han ikke lavede nogen ulovligheder. Men det kan godt være, at han er for dum til det, til at se, hvad det egentlig er, der ligger foran. Du må gerne overhale, hvis du har lyst til det. Så kan du komme op og få et tættere gluk på dem, hvis du har lyst til det. Det bestemmer dig fuldstændig selv. Jeg har lige lagt min pensionist af. Jeg har set en lastbil være op på næsten 2 hjul. Og så har jeg så derefter også set stridserne ligge lige foran mig. Så vi tager lige en chance her. Sådan. Så laver jeg ingen ulovligheder. De har ikke opdaget noget. Jeg er for sej. Jeg er bare vej over for at tanke på tankanlægget derovre, som jeg... Nej, det er så tankstationen faktisk. Det er faktisk tankstationen og ikke tankstanderen. Hvilket et eller andet sted er glad for, fordi der kommer noget ned ovenfra i dag. Og apropos stridserne, ikke også? Jeg kommer ind fra den side, hvor jeg plejer, hvor jeg synes, jeg har god udsigt ud over. Og der kan jeg se den her bitte bil her, den kommer her foran mig. Og der er langt op til næste bil. Så jeg gør, hvad jeg plejer at gøre. Holder den kørende, og så er det bare ned i gear, og så afsted.
efter dem. Reagerer overhovedet ikke på det. De ved godt, at en person som mig orienterer sig rimelig fornuftigt. Bortset fra lige fredags! God damn it! Eller var det torsdag? Det kan jeg ikke huske. Men jeg er stadigvæk irriteret over det. Jeg er stadigvæk frustreret over det. Jeg har det stadigvæk til at ligge ind i hovedet. Det er ikke noget, jeg bare har glemt. Og det er nok på grund af mine fire bogstaver. At det ikke bare lige noget, jeg umiddelbart glemmer. Så når det godt gå nammer længe, at jeg har lavet den fejl. Og det er ikke bare en simpel fejl. Det er ikke en skrivefejl. Det er ikke en slåfejl. Det er ikke en tekstfejl. Det er ikke... Altså, det er et andet liv, det kunne have gået ud over, hvis jeg sejlede lige ind i hans dør. Hvis jeg kan se dem. Jeg ved godt, at nu er det ikke høj fart, og det er nok en alvorlig skade, der er kommet ud af det. Og bilerne er efterhånden temmelig sikre i forhold til de hastigheder, vi kører med. Men nej, det er sgu lige rimelig væsentligt. Og nu snakker vi glat føre og afstand og sådan noget, ikke? Også jeg ligger så meget længere. Jeg tror, jeg har 3 af mine vognlængder ned til den strisservogn der, hvor den strisservogn, den har ingen, måske en enkelt længde ned til sin foranlæggende bil. Jeg ved ikke, om han ikke kan se det ham om bagved. Om han ikke er kurér. Han ligner en kurér. Du må gerne overhale, hvis du har lyst til det. Så gør du bare det, så skal jeg sgu nok bremse. Du finder ud af lige om lidt, hvad det er for en vogn, der ligger der. Sådan er det, det kan bare irritere mig, at du ikke har dine øjne med dig, mand. Om du sidder og glor telefonen, det håber jeg kraftedeme for dig, så skal de nok nakke dig, mand. Så får du lige en klask i din røv, mand. Og klip i kortet. Stitch me together. Og jeg er snart over tanke, og så bliver det bare rigtig godt og guld og alt muligt og sådan noget fint noget her, du ved. Jeg synes måske også, de strisser der, de kører lige tæt nok på den forankørende, når man tænker på vejgreb og sådan noget. Ham der, han fatter minus. Minus. Der var nogle mennesker, de aner ikke, hvad fanden de er op mod. Der sidder 2 dimser på hver sin side af nummerpladen, sådan lidt hævet. Det er altså blå lys. Det er sådan, de er sådan der... Hvad skal vi... hvordan skal jeg forklare det? Hvad har vi, der kan ligne sådan noget? Den laver en GoPro og... Nej, der er ikke rigtig noget, hvad jeg sådan tænker. Det kunne den godt ligne, det kunne den godt minde om. Den kunne faktisk godt minde om størrelsen på det her. Hvad er det, Brian? Det er min fede tommelfinger. Jeg ved ikke, om I kan se forskningen. Eller se nogen sammenligning med det. Det var lige meget. Jeg var for tanke, yeah! Det valgte en russisk polak. Nej, det var en dansker. Men det er rart at se politi derude, og især i civil, fordi så sådan nogle botnakker som ham der ikke sidder og kigger ordentligt efter. Han opdager jo ingenting. Altså, og de nyere modeller, de er eddermame blevet gennem for godt væk. Ardus. Det er jeg stadigvæk fascineret over. Jeg kan ikke få øje på dem. Jeg kan bare ikke få øje på dem. De er simpelthen så godt gemt, så når den raste den er slut med at ligge og patruljere gaderne, så kan jeg ikke få øje på dem længere i civil. Det kan jeg ikke. Det er de simpelthen blevet for skrabt til. Nå, banditter. Det skal de fandme ikke lov til. Klask i rumpen, gump. Jeg skal ud og tanke, og det vil jeg gøre. Så tager jeg hjem og redigerer, og så ses vi senere. Jeg har været hjemme og redigerer. Nej, sådan der. Hvorfor streger jeg altså? Jeg har været hjemme og redigere. Jeg er på vej op på Stor... Jeg har fået noget at spise også, forresten. Jeg er på vej op på Storskolen for at hente mine 12 elever. Sne, det var over det hele. Min bedste observation indtil videre er, at hver gang jeg kommer til Skørping helt over for mig selv af, så er ligesom om sneen, der er bare... Der er bare mere sne, når jeg kommer til Skørping. Ikke fordi, at det tager 6 timer om at køre fra den ene eller anden land til den anden eller anden land, men... Der er bare mere sne herovre. Og så langt væk synes jeg altså ikke, det ligger fra mit hjem. Så jeg har svært ved at forstå det. At der kan være så stor forskel. Det var også over i Skørping, det var værst sidst, da vi havde den der snestorm der. Ej, sådan noget erhvervskone. Og tusind tak til jer, der var inde på livestreamen her i søndags. Og kigge, ligge, kugelure, skrive, kommentere, sæt gang i chatten. Mega fedt, mega hyggeligt, det kan jeg godt lide. Tak for det. Det gør det også lidt sjovere. Og stream, men om I var der eller ej, jeg har nok siddet der og sådan, måske ikke koncentreret mig noget mere om spil, men jeg snakker stort set altid til den figur der, fordi han gør nogle mærkværdige ting, jeg synes, der er mærkværdige, som overhovedet ingen steder hører sig hjemme, når jeg synes, det ikke hører sig hjemme. Der var lige en busse-lusse-dame, og der var lige en Tessalessala. Åh, nu skal vi lige se, om vi kan være der, for en Tessalessala, der kunne vi godt. Ja, det var godt. Og mine 2, de står lige der. Yes, sir! Vi er på vejen igen, vi skal lige ind på vejen igen. Vi skal ud og se, hvordan landet ligger hen. Yes, ja. Jeg har kørt mine 12 børn. Jeg har fået en ny tur ud, og den hedder klokken 13.30. Og det er min kære pensionist, der skal hjem igen. Og så ved vi ikke, hvad der ligger efter det, fordi der er fra 14.00 til 15.05 i NT's øjne. For mig der er det til 14.45. Så ruller jeg over på skolen og begynder at kigge ind og sige hej til børnene, uden at stresse eller noget som helst, bare stille og roligt. Fordi så har jeg nemlig god tid til at tage vare på de stakkels børn der, som har så meget andet i deres hverdag, der stresser. Jeg har lige siddet og snakket med en. Sådan som hun sad og sagde det, så er sådan en person som specialbarn, har både socialrådgiver og møder, specialskole, lektier, internet og sociale medier og
Ja, hun fik det faktisk til at lyde som om, som mig, ikke? Jeg sad og tænkte, lektier har eksisteret i mange år. Jeg havde også lektier for dengang, det er jo knægt. De har bare andre midler til at løse opgaverne med. Så om det så er blevet mere, eller om det er blevet oftere, mindre doser, jeg ved det ikke. Jeg tænker bare på, dengang jeg skulle klare en opgave, jeg fik for i skolen. Hvad skulle jeg? Jo, jeg skulle ned på biblioteket. Hvis de ikke havde ned på biblioteket, så skulle jeg på hovedbiblioteket. Altså, jeg kunne ikke bare hoppe på telefonen, få svaret inden for 30 sekunder, og så er det det. Jeg skulle ned, og så skulle jeg finde en bog, og så skulle jeg spørge bibliotekaren. Jeg står med en opgave omkring det og det og det. Har du nogen idé om, hvad jeg eventuelt skal søge af bøger? Ja, altså vi har, og så kommer de med en ramse af forskellige bøger, der måske indeholder et særligt emne eller et eller andet. Eller også skal du selv komme med emnet. Altså det her. Men det var tider. Det var tider dengang. Okay, så du er simpelthen dreje. Det var da alligevel noget af det mest mærkværdige, jeg har set. Han begyndte bare at bremse helt vildt, og nu holder de så over i min vejbane. Bøv 1 og 2, dog. Nå. Okay, han er ved at tippe den af. Nå, men det er så dem der, ikke også, der laver blage, så ved I det. Det er dem, der laver blage. Der er lige en gravmaskine, der skal af. Altså, helt ærligt, bare kaste sig over i min vejbane, hvad ville de så ind? Og den anden, han stoppede midt det hele. Det var da heldigt nok, de ramte hinanden på samme tid, så han ligesom kunne blokere mig, så jeg ikke bare ræs lige ind for ham. Knur. Ja, baby, ja. Synes I ikke, den er sjov? Jeg synes, den er mega skæg. Der er nogen af jer, der bruger det som podcast, så får I det ikke at se, så ved I ikke, hvorfor jeg siger det. Det må I selv om. Og Holst, hvis du hører det her, ser det her, så I er Bavian, det er en tegnefilmfigur. Det håber jeg, du ved, fordi du er en god dreng. Hvis ikke, så har du noget at samle op på. Og det her I er Bavian, det er fordi, jeg sætter fingeren herunder. Det er det, jeg kender I er Bavian for. Det er, så sniffer han lige til sin egen finger. Hvor har den været? Det ved man ikke. Og det var det første, jeg kom til at tænke på. Og nu sidder den bare fast. Jeg tager hjem, prøver at se, om jeg kan nå at redigere en lille smule. Det er ikke meget, jeg har at gøre godt med tid, men lidt har vel også ret. Jeg er herovre, hvor jeg skal hente min pensionist. Det vil jeg så her med gøre. Der kommer godt nok lige nogle klap barnevogns racer. Det passer vi lige på. Både de store og de små. De var lige der. Det må vi ikke vise på ind. Oh my god. Kunne I genkende dem? Hvis I kunne genkende dem, så kender I dem ikke. Så var det ikke dem. Så var det nogle helt andre. Men jeg er herovre, hvor jeg skal hente min pensionist, og jeg står højst sandsynligt og venter, fordi jeg er kommet lidt sent hjemmefra. Desværre. Jeg var en skarns unge, var jeg. Yep, det var jeg nemlig. Fordi jeg tænkte, jeg redigerer lige, og så kunne jeg lige nå det sidste klip, jeg havde til at ligge. Og jeg kan se, at han den aller sidste mand, der skal, eller sidste pensionist, der skal hentes. Sådan der. Yes, han vil gerne op og samles. Vi ses. Papa, her er du. Men lige på en VV. Det er VV, morfar. Morfar VV. Nej, det ved jeg ikke. Han så bare grå hårdt ud. Jeg er på vej til dig. Hold nu kæft med den julemand der. Okay. Jeg har sat min pensionist af. Så han er kommet godt hjem. Så er jeg sådan set i gang med næste opgave. Det er en eller anden sted. 98 kroner. Så er spørgsmålet, om det er kontanter, eller om det er kort. Så hvis der er lige skidt her, håber jeg på. Kom, den var der. Da. Det er jo det, der er at sige om det. Der er ikke så meget. Jeg har ikke rigtig noget at sige. Fik jeg snakket weekenden færdigt, det tror jeg. Smadret, banket, mørbanket, alt muligt. Takket pigen færdigt ned. Jamen, jeg synes faktisk, det går faktisk ind på mig. Det giver mig indtryk, det giver mig positiv ind. Det gør det faktisk ikke. Det giver mig meget blandet følelse, kan jeg faktisk godt mærke nu, når jeg mærker efter. For jeg synes, det er synd, at der ikke er flere, der har takket hende for hendes arbejde. At det er en sjældenhed, at man siger tak, og man bare nøjes med ja tak og god dag. I lige måde. Hun var dansker. Hun var rigtig, rigtig veltalende dansk, i hvert fald. Hvis hun stadigvæk er tysk statsborger, fair nok. Hun kan sit dansk. Damn! Hun kan sit dansk. Meget veltalende og velformulerende. Der var ikke noget tysk. Altså, jeg fornemte intet tysk i hendes accent eller hendes stemme. Stemme? Er det stemme? Og så det, at hun gør så godt et stykke arbejde, eller er så fleksibel, som hun er, og man ikke... Det giver mig faktisk blandet følelser. Jeg synes jo, det er godt at rose. Det er godt at få rose. Det er skidt, at der ikke er flere, der roser. At der ikke er flere, der gør det, det synes jeg faktisk lidt noget lort. For at sige det. Lort. Det er noget jysk. La, eller det er faktisk noget oceansk. La, ja, det er nok. Det kommer der ned fra den egen. Nej, la. Skal vi hente en køn et eller andet sted over i Skøbing. 98 kroner på den måde. Ej, jeg glemte at tænde mit lys. Nedhund. Hvad er der ordentligt rovbiber, der sidder der? Nej, det var bange. Det var ikke en rovbiber. Nu er jeg faktisk lidt skuffet. Jeg kunne åbenbart ikke se forskel på fugle længere. Jeg havde blandet en følelse. Der kom flere og flere ting til, som jeg sad og tænkte over det. Nu er ligesom om, de gled ud i et. Jeg skulle have sagt dem en efter en. Men så giver det også bare forvirring til jer, tror jeg. For jeg har blandet følelser over, at der ikke er nogen, der takker om mere for god service. At det er et lille bitte ord, der ikke har den store betydning for den, der sender det. Men for modtageren kan det betyde ekstremt. Og det gjorde det for hende her. Hun sagde de steder til mig, hold op, det der, det hører til sjældenhederne. Det,
tusind tak skal du have, sagde hun bare. Og derfor så tænkte jeg, at jeg genbruger lige den kaste, så må jeg lige fortælle hende. Fordi jeg havde muligheden for at gå ud og så tænke over tingene, mens jeg gik tilbage. Og det er nemlig lige præcis det, jeg tit og ofte gør. Hvis jeg har været igennem en samtale, som bare spontant opstået ved en avisaflevering, eller en avisdreng går rundt og deler aviser ud, og du møder en eller anden, der står der i slopbrok og venter på avisen, ikke? Der kan jeg ikke lade være med at føre en samtale kort, men hurtigt. Og det, jeg gerne vil gå derfra med, var, at personen havde smilt noget mere, grint noget mere, hygget sig, haft, at der har været en god respons, der har været en god kemi, at man efterlader et smil eller grin på hans læber på grund af den rigtige bemærkning. Det er sådan noget. Det er jo ikke det, der skete, men det er det, jeg tænker, det kunne jeg godt have tænkt mig, at havde jeg bare sagt sådan, havde han måske så sagt sådan, og så havde han stået og grint lidt bagefter, eller haft et smil på læberne, eller et eller andet. Det har betydet så meget mere for mig. Og jeg går og tænker over det hele ruten, indtil jeg kommer hjem og kommer til at lave noget andet. Om jeg så går med musik i ørerne, så fokuserer jeg stadigvæk på, hvordan kunne jeg ændre den samtale, så han har stået med et smil på læberne. Jamen, jeg er service-minded. Det er jeg. Nu har der for eksempel en lastbil, der gerne vil rundt om hjørnet der. Så nu giver jeg ham så meget plads, som han overhovedet har brug for. Det synes han overhovedet ikke var okay. Han var egentlig bare pisse ligeglad. Sådan en møgunge. Ja, jamen det er jo så typisk. Der er dem, der er taknemmelige, og så er dem, der ikke er taknemmelige. Jamen, han var tydeligvis ikke taknemmelig over, at jeg gav ham mere plads, og han egentlig ikke rigtig behøvede at bekymre sig om, hvordan han skulle tage det her sving. Fordi i princippet, så skal han jo ikke ramme over mine hajtænder. Det ved jeg godt, der er nogle steder, det kan ikke lade sig gøre, uanset hvordan, hvor stor, hvor lang, hvor lille din bus er. Så kan du ikke undgå at køre over med det her. Det var sådan en svinetransport, hvor svinetransporten her bare var. Ja, hvis du ikke har flyttet dig, så har du fået ridset og skræmt din bus. Ja, det er så dig, der ikke kan føre dit køretøj ordentligt, tydeligvis, din bums, mand. Sådan, nah. Så bliver jeg bare frustreret, irriteret. Hvorfor kan den knejt ikke lige løfte to fingre som tak af venlighed? Mennesker. Nå, det skal jeg fandme ikke få mig ned med nakken. Jeg vil have nummer 7. Nej, det kan jeg ikke engang nå. Jeg er nede ved personen om 2 minutter. Nu sviner hende der til. Nej, gør du godt. Jamen, det er fordi, jeg har det med at køre i det der snask, der ligger på vejen. Så vi ikke har for meget af det snask. Jeg er snaskudryderen. Det lød faktisk lidt perverst. Ej, det havde ingen perverse undertoner i, så nu tager du dig sammen, Brian. Okay. Så er det bare fordi, du vil gøre det pervers. Det kan faktisk godt være det, der vi er. Det vil jeg ikke udelukke. Det vil jeg faktisk ikke udelukke. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Ich will nicht mehr harassen ihr Tino Stelle, det er det. I har givet mig det på hovedet lige siden jeg var barn. Det eneste tysk, jeg sådan kan, uden at sikre på, at det er rigtigt sagt. For det er en dansker, der har sagt det på tysk. Og hvis han nu har haft lidt bajer i kroppen, mens han stod der og spillede guitar i sine unge dage. Ich will nicht mehr harassen ihr Tino. Og så gik det. Jeg kunne bare se det for mig. Jeg kunne se det for mig, ja, det kunne jeg. Og jeg kunne se det for mig, ja, det kunne. Jeg kører over hen til min kunde, og så hænger jeg, uden at være sikker. Uden at være sikker, det kan godt være, der kommer en kunde mere. Så får I det at vide senere. Jeg skulle køre samme vej som Tesla. Tesla skulle samme vej som mig. Det vidste jeg slet ikke. Slip en Tesla. Jeg har faktisk lige ved at tro, at det er en pensionist fra en af vores vognløb, jeg har hentet før, der bor herovre. Jeg kører, jeg henter lige vogn. Menneske. Take 2. Nej, jeg er lige afleveret. Det er akkurat det samme sted. Vi er i Suldrup igen. Jeg har kørt min pensionist hjem, fik turen. Og den her kære kone, hun skulle besøge sin mand over på Suldrup plejehjem. Så jeg har lige været herovre med hende. Og nu kan jeg så køre tilbage til Skørpingskolen. En gang imellem, ikke også? Kunne de ikke godt have gjort tingene noget mere... Time til retlagt. Nej, du må ikke køre ind til flexture og pensionister i samme båd. For den ene, det er en fast tur. Og så har du det her fleksibel kørsel ved siden af, som et eller andet sted kan blive puttet på hvilket som helst vogn. Men jeg kunne godt have set ideen i det, hvis man nu lige havde tænkt sig lidt om. Nej, det ved jeg ikke. Kunne man have gjort det anderledes? Nej, det ved jeg ikke. Var der en vogn op ved? Jeg ved det ikke. Jeg skal ikke sidde her og gøre mig klog på det. Jeg har ikke noget med kørsel at gøre. Det er ikke derfor, jeg kørselsleder, vejleder, kørselskoordinator. Jeg sidder bare og retholder. Og der skal man samtidig holde sin tankegang til, og inklusiv sin mening. Man sidder bare og tænker, det må da kunne gøres anderledes. Den tanke har jeg gjort mange gange efter, synes jeg egentlig. Jeg har afleveret den her lille tur. Kører tilbage til Skørmingskolen og henter mine skolebørn, og så har jeg fri. Og skal hjem til min datter og slå en ski lige hendes ansigt. Så kan hun lade det. Så holder hun op med at tage tis på sin far. Ej, det ved jeg ikke. Altså, nogen siger, når ting går under bæltestedet, så er det bare ikke i orden. Jeg synes det stadigvæk, det er meget humoristisk. Det er nok bare mig. Altså, jeg bliver nok aldrig voksen, og det her. Jeg har ikke travlt med at blive det. Jeg gider ikke at være det. Det der med at være voksen, det... For mig så er det bare alig med kedeligt. Fuldstændig. Voksen er lige med kedeligt. Kaffe drikker... Ja, okay, kaffe det drikker mange unge mennesker også. Men så er de allerede i gang med at være voksen. Det er kedeligt. Det smager ikke godt. Det er bittert. Det sparker din mave i stykker. Og det giver dig ting, så du ikke kan sove.
når du skal sove. Og det har jeg rigeligt døje med i forvejen. Altså noget, man ikke skal give en ADHD, det tror jeg, det er kaffe eller koffein og sukker. Det er rigtig dårlig mix. Lige der. Jeg ved det ikke. Jeg ved ingenting. Jeg er ikke læge. Jeg skal holde min mening for mig selv. Tyst, Stellebrand. Nu kører du vist i den dårlige rille der, hva'? Ja, det ved jeg skal. Det ved jeg skal kontemt, ikke? Det ved jeg faktisk ingenting om. Jeg har bare... Jeg er retholder. Jeg kan godt lide mit arbejde. Og jeg kan godt lide at køre fasaner ned. Fordi så er der mad til i aften. Min datter kommer ikke hjem. Nu kommer jeg til at sige i aften, ikke? Så kommer jeg lige til at tænke på... Nå ja, jeg var vist ved at sige et eller andet omkring, hvad der skete derhjemme. Så vi tager den lige derfra. Min datter tror jeg ikke spiser med i aften, fordi hun skulle med ham der fyren, som satte en masse kasser ned ved hende. Og det er åbenbart givet hende stress hen over weekenden. Hun får stress af ingenting. Oh my god, det kan få stress! Der kommer sommerfugl. Nej, det er for stress! Åh, børn. Ja. Nej, men der er nok et eller andet galt med det bitte hoved på hende. Men hun er lynende skarp, lynende intelligent. Jeg tager hatten af for hende, den måde hun gør og skriver ting og sådan noget. Det havde jeg aldrig gjort i hendes alder. Jeg har aldrig formuleret mig på den måde, da jeg var bare alla. Tror heller ikke engang den dag i dag, for at være helt ærlig. Datter kommer ikke hjem og spiser. Jeg skal finde på en aftensmad selv. Og jeg gider ikke ud og købe noget. Og jeg tror jeg har dækket mig ind. Jeg ved det ikke. Jeg tror jeg dækket mig ind. Ja, det satte sig lidt på, jeg har. Må vi jo se, når den bedre, hun kommer hjem. Redigeringen i dag, det gik faktisk rigtig, rigtig dårligt. Som i totalt dårligt. Jeg fik ikke redigeret den mængde, jeg gerne ville. Jeg er ikke med. Det vil sige, at jeg kommer hjem, og så har jeg klippet bagud. Jeg har lige lavet et klip på 8 minutter, og nu er jeg ved at lave et nyt klip på 8 minutter. Det går ikke særlig godt. Men weekenden var også lang. Altså, den... Nej, det var den jo ikke. Den var ikke længere end de andre weekender. Det er jeg godt klar over. Tag nu sammen, mand. Men den var bare udnyttet på en anden måde. Den var brugt anderledes, end hvad jeg plejer. Jeg fik flere timer ud af et døgn. Fredag. Gik i seng klokken 10 stykker. Lige omkring 10. Stod op klokken... Eller vågen klokken 1:30. Og fra 1:30 til klokken 6 om morgenen, der kunne jeg ikke sove. Så der var jeg vågen. Og så kommer jeg så... står jeg så op klokken 8. Efter 2 timers forsøg på soven, stod op klokken 8, gik, hvad skete der så? Jamen, og så var jeg sådan set vågen indtil klokken 6:30 søndag morgen. Fik 3 timer, altså sov indtil klokken 10, og så var jeg vågen indtil klokken 21:30 om aftenen søndag. Så hvis du ikke mener, at min weekend den blev lidt længere end normal, altså min normal hverdag, som er fra klokken 5 morgen til klokken 21 aften, så regner vi nok ikke på samme måde. Jeg har fået flere timer ud af den der weekend, end jeg har så mange andre weekender. Det føler jeg faktisk. Det kan godt være, at jeg tager fejl. Andre gange, så går man bare i seng klokken 2 og sover til klokken 7. Jeg sover faktisk ret dårligt efterhånden. Men jeg falder i søvn i det mindste, og det er med en væsentlig. Ej, hvor har jeg bare vendt og drejet mig ind til klokken 1-2 om natten og ikke kunne få min søvn. Men at kan få sin søvn og så bare sove lidt dårligt, det vil jeg hellere. Jeg kører efter mine skolebørn, og så er det det. Det var lige en snak om søvn. Det var lige en snak om lidt af hver. Det var lige en snak om, hvordan man ikke skal gøre ved sit barn. Lad være med at prutte dem på hovedet. Prutte sig nogen sådan. Der er en rovbiber derovre, lige den træ der. Der ser jeg lige der, der laver rovbiber ting nu. Rowing bibbers. Nå, der kommer et hul forud. Jeg koncentrerer mig lige om det hul der. Så skal jeg nok få den der video lukket slået. Det må jeg godt nok undskylde. Det er ikke fordi, jeg vil glemme det eller noget som helst. Men jeg sad lige med computeren og så klippen igennem. Og så fandt jeg ud af, jeg kunne jo ikke glemt at lave et klip, hvor jeg siger tusind tak for i dag ude i bussen. Fordi at jeg var så optaget af at komme hjem i en dagens fart, fordi jeg havde nogle ting, jeg skulle se til. Så jeg er altså virkelig ked af det. Der må jeg have lov at sige undskyld på foreningens vegne. Af de brumbasse vegne. Brumbasse flyvevej. I don't know. Det er bare en form for, jeg går klar over, det mangler, og det der mangler, det kommer så her. Jeg skal ingenting. Min datter er et eller andet sted, og jeg ved ikke, hvornår hun kommer hjem og spiser. Og jeg er bare hjemme, og kisten sidder dernede. Kisten. Ja, nemt er det, der sad hun. Der sad kisten. Så jeg vil bare lige så over til at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn det er Brian, og det her det er den danske brumbas. Er du sød at holde den flyvende til i morgen? For der ses vi igen. Forhåbentlig. Tak for nu.